Nu. Så får du den. Jeg kan tage et billede, hvor det ikke er der, og så hvor det er der. Det kan være sjovt. Hej. Hej. Hvis der er nogen, der får svul på vejen hjem, så vil jeg altså have det at vide i morgen. Jeg tror, at vi har nakker mig. Men er du så fysisk kontakt? Den vælter! Wow! Så er der ingen, der tror på. Jeg kan ikke se det. Jeg fik det. Jeg kan kun se støv. Hold nu nøje. Jeg kan lægge Liv, man. Ej, vel det? Jeg så mit liv. Ej, mit hjerte banker helt vildt. Jeg troede ikke, at han er jeg troede, det stod gas. Jeg nåede ikke at tage et billede. Hvor siger jeg, det skriv? Jeg kan godt lige ikke troede på mig.